Jeg har købt noget, som med sikkerhed vil udfordre mig. Min nye guldmobil. Jeg vil nemlig tage til Rom for at se, om det overhovedet kan lade sig gøre at leve uden sin smartphone. Og ingen smartphone betyder ingen internet. På kun 24 timer vil jeg finde ud af, hvor meget Rom man kan nå at få set, når det eneste man har at støtte sig op af, er et bykort og de fremmede mennesker, man møder på gaden. Thank you so much. Okay. Where are you going, sir? I'm going to a hotel called The Major. You know where that is? Yes, it's okay. The road. Så er det afsted. Har virkelig smukt, og jeg hygger mig med taxichaufføren. Han forstår dog ikke meget engelsk, så meget af tiden bliver også brugt i stilhed. I'm just checking in. Frederick. It's not ready yet, okay. Imens jeg venter på, at værelset bliver klar, undersøger jeg rooftop, hvor der skulle være en god udsigt. Hold nu. Der er noget rooftop her. Wow. Så kan jeg da også lige benytte ventetiden på at få en god bid mad. It's nice up there. Yeah, good view. Wonderful. Thank you so much. Værelse 103. Hvad må der venter herinde? Jeg ser da i hvert fald begejstret ud. Hurtig roomtour. Her har vi sengen, badeværelset, luksus. Og der er minibar. Jeg tror, det jeg skal have mig en kop kaffe der. Og Mr. Prestin. Det er noget, vi kan lide. Og så en lille kiks. Jeg har regnet mig frem til, at vi er et eller andet sted. Ja, jeg er faktisk lidt forvirret. Vi er her kun i 2 dage, så vi skal da bare tage i gang. At først skal jeg lige på shopping. Så fik jeg da købt en ny hat. Så fik jeg den her appelsin med gratis også. Do you know where the Trevi Fontaine? Trevi. Yeah. Which way that is? And straight, first right, ask somebody, they will help you. Okay, thank you so much. Welcome, sir. Men gaderne er fede. Jeg har heller aldrig været i Italien før. Og alle jeg har snakket med, der har været i Italien, siger bare, hvor dejligt der er. Så jeg er så glad for endelig at være her. Jeg tror næste mål, det er lige at finde noget at drikke. Fordi varmen, den er kvælende lige nu. Lad os komme ud Trevi-fontænen. Eller hvad? Nej, hvad har vi der? Colosseum. Okay, så lå den simpelthen der. Den her historiske bygning. Bygget i år 70 efter Kristi fødsel. Det er jo helt vanvittigt at tænke på, hvor meget historie den her bygning den rummer. Men min oplevelse skulle desværre tage en kedelig drejning. Så fandt vi Colosseum. Så kan vi krydse den her listen. Der er virkelig lang kø, så jeg tror ikke, jeg kommer ind. Og der er nogle gadesælgere her, der prøver at sælge mig alt muligt. Ja, altså det burde jeg jo have vidst. Jeg fik det desværre ikke på video, men der var en gadesælger, der kastede et armbånd til mig. Og straks kom han over og satte armbåndet på min arm. Han spurgte, hvor jeg boede henne. Jeg sagde, at jeg boede i København. Han var i godt humør, og han grinede, og vi snakkede lidt. Og sagde, at jeg kunne få armbåndet gratis. Og da jeg skal til at gå, så ændrer han altså fuldstændig karakter og griber hårdt fat om min håndled. Og siger, at der ikke er noget, der er gratis. Og jeg gav ham derfor armbåndet igen og gik. Alle, jeg har snakket med efterfølgende omkring det her, siger altså, at det her det er et meget gængstrik. Ja, lesson learned. Ja, men det her Colosseum noget, det slog mig altså lidt ud. Det føltes ikke så godt, at der var et menneske, der prøvede at misbruge min tillid. Så jeg vil gerne have noget mere i dag. Men det tror jeg altså ikke, jeg gør. Så nu sidder jeg altså bare her på restaurant. Jeg har lige bestilt en salami pizza. Nu tror jeg så, at der kommer mad. Pizza! Wow. Thank you so much. Can you take a photo of me? Yes. Thank you. 50 euro. I have, yeah. I have an old phone, so that's an experiment. Okay. Thank you. Oh my god. Yeah. Okay. With a pizza, right? Yeah. Thank you, sir. Thank you. Can you see? Can we see? Yeah. Perfect. Very handsome. Thank you. Og så fik vi lige et billede med fra dumbphonen. Og apropos den her dumbphone, jeg ved ikke, hvad den gør. Om den gør noget godt, eller den gør noget dårligt. Jeg har konstant lyst til at tage min iPhone op i lommen, men den har jeg jo ikke med. Så det kan være, det er meget godt. Men i forhold til at komme rundt og finde vej, der tror jeg altså, at i morgen bliver en udfordring. Fordi jeg jo ikke bare kan åbne Maps til der, hvor jeg gerne vil hen. Jeg har kun mit fysiske kort, så det er godt, jeg har den, så jeg ikke har så meget på min telefon. Men på den anden side gør det også rejselivet en smule mere besværligt. Vi kan da lige tage den sidste attraktion med, inden vi går op, inden vi afslutter dagen. Santa Maria Maggiore. Ja, hvordan man nu siger det. Grundlagt i 432, og kirken den er altså viet til Jomfru Maria, og det er den nyeste af de 4 hovedbasilikaer. Jeg må indrømme, det er fantastisk at være her. Der er ikke så mange mennesker her, lige på det her sted. Men det her, det var jo den, vi kunne se fra rooftop, da jeg tjekkede ind. Og så er der den her statue her,
Den tager vi da også lige et billede med. Det ser da virkelig fedt ud, synes jeg. Det kan da være noget. Nu er det altså tilbage på hotellet, tror jeg. Så er vi i gang igen. Jeg er ovenpå igen. Nu skal vi ud og se nogle fede ting. Og det her, det ser jo fantastisk ud. Så ligger der også lige en død rotte der, vi får den ned. Jeg går ned ad den samme gade som i går, men fortsætter lige ud den her gang. Okay, målet nu. Det er at finde Trevi-fontænen. Den fandt vi jo ikke i går. Der er lige trin. Der er nogle frygtelige sirener til gengæld, der er hernede. Her kommer første udfordring altså allerede. Jeg går simpelthen for tidligt. Jeg tager den forkerte afkørsel. Oj, der er noget her. Det tog godt nok lang tid at finde det her. Jeg tror da i hvert fald, det har taget en halv time længere, end hvis jeg gik med Google Maps i hånden. Jeg er godt nok spændt på, hvor meget jeg har nået for at se det, når dagen her den er slut. Og så står der altså lige en marker her igen. Oj, hvad er det, jeg øjner her? I klarede det. Hvad siger I så, mine damer og herrer? Et af de mest kendte springvand i hele verden. Det er jo fantastisk. Sorry, can you make a picture of us? Yeah, of course. I'll take a few. Thank you. Could you do me the honor to take one of me as well with my phone? Of course. Yeah. Nice, thank you. I have an old phone. Okay. I'm here in Rome for an experiment. I'm living without my smartphone. Yeah. So that's why I'm trying to That's very detox. cool. Yeah, I'm trying to That's detox. very cool, yeah. And how is it so far? I think it's good. Yeah. It's a bit hard to find, the right streets and You want to stand over there? yeah, thank you so much. It's like back in the old days. Yeah. Så er det altså bare videre. Nu er det så med nogle ringer. Hallo? Hvis du kan lide videoen, så husk at abonnement jer. Forkert nummer. Lad os se, om vi kan finde den trappe. Det her, det er jo så statuen med Jomfru Maria. Nej, det er det ikke. Det er Palazzo Gabriele Magninelli. Den er helt sikkert. Den her, den kender jeg nemlig. Jeg elsker det her. Jeg tager da lige et billede foran den. Det er sådan nogle vilde billeder, den tager, den her. Lad os prøve at følge menneskemængden og se, hvad der kommer. Jeg ved jo, at den spanske trappe er her i området. Det minder også om sådan et hovedtorv, jeg går på nu. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er. Det er faktisk lækkert ikke at have min iPhone, synes jeg. Lige nu der den er jo lige der. Vi klarede det til den spanske trappe. Ah ja, den er jo mageløs, og den spanske trappe er blandt andet kendt for... Jeg ved det faktisk ikke helt. Lad os lige prøve at gå op. De her sten, de er faktisk ret glatte. Det er et vildt sted, det her. Hvad i verden er det her nu? You speak English? I just want to ask if you want to take a photo of me with my phone. Do you want a photo? Yeah, for with my phone. For you? Yeah, for me. Photo? Photo. Okay. Yeah, Okay, thank you. please. Thank you. See, Where are you from? I live in Florence. So you're Florence. Italian. Italian, yes. okay. I live in Florence. And you? Okay, I'm from Dinamarca. Danimarca. Dinamarca. Danish. Yeah, Danish. Exactly. Okay. Good. Good. Grazie. Okay. Prego. Prego. To Florence. To Danish. Yeah. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Og her går ordensmagten. Skal være styr på det. Så det der er ved at ske nu, det er, at mit kamera det er ved at være presset på grund af varmen. Jeg er begyndt at få alle mulige beskeder derpå, ved at det er ved at overophedet. Og det er jo til 37 grader i skyggen lige nu. Okay, folk de drikker simpelthen af den her. Det er jo interessant. Jeg troede jo ikke, at det her det var drikkevand. Folk de både drikker og vasker tøj. Okay, nu er det frem med bykortet. Jesus. Piazza del Popolo, hvor vi lige er her. Nu bliver der helt forvirret. Hvad er det her for noget? Hvordan kan det være så svært at læse et fysisk kort? Det giver ingen mening for mig, hvis trapperne er til venstre. Ej, hvor ville tingene bare være lettere lige nu, hvis jeg måtte bruge min iPhone. Og ja, det er jo simpelthen fordi, at jeg tror, jeg er her. Men altså i virkeligheden så er jeg jo her. Der er noget dernede. Nå, jeg kiggede på den forkerte gade. På rette spor igen. Ofte det er Piazza del Popolo. Let's go. Og ja, den er jo så dejligt nemt. Det er bare lige ud. På en eller anden måde, så er det faktisk meget tilfredsstillende at finde det her uden elektroniske hjælpemidler.
Jeg ved godt, det tager længere tid og sådan noget, men det gør jo måske også tilfredsstillelsen større, i og med, at arbejdsindsatsen også er større. Jeg prøver at køre mit kamera ned ved at bevæge mig indenfor, og du gør jeg altså det samme. Nu har jeg så bestilt en cola for at få godt med sukker simpelthen, og så en pizza med tomater og... Det kan jeg ikke huske, hvad den ost hedder. Er det mozzarella? Nej, det er det ikke. Det er nok mozzarella. Og man skulle da være et skarn, hvis ikke lige man kunne køre en is ned. Nu har vi fået fyldt op på energien igen. Nu skal vi bare derudad. Og heldigvis skulle jeg ikke gå særlig langt. Så klarede vi den så langt. Piazza del Popolo. Endnu et monument. Det er fantastisk. Og direkte oversat betyder det folkets plads. Der er virkelig mange sådan nogle monumenter her. Det er fedt. Så er der også en kirke lige der. Folk bruger igen vandet her til at køle ned. Har virkelig, virkelig rent, synes jeg. Så er det frem med den gule telefon. Skal det her øjeblik få evigt? Okay. Vi prøver lige igen. Lad os komme videre. Se om vi kan få noget havluft i ansigtet. Det er kort, det kan snart heller ikke mere. Det er altså tid til en Sprite. Lad os se om vi kan finde et sted, der hedder Piazza Navona. Piazza Navona. Vi begynder jo også at komme længere og længere ud i udkanten. Det er spændende, hvordan det bliver at komme hjem til hotellet herfra. Og herfra var det bestemt ikke let. Jeg blev ved med at gå i ring, og kunne ikke finde ud af, hvilken retning jeg skulle gå. Okay, jeg er simpelthen kommet til at svinge til venstre for tidligt. Det er derfor, jeg ikke kan finde ud af det. Varmen den bager ned, og det stiger mig til hovedet lige nu. Og jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan holde sammen på mig selv. Jeg mister overblikket og kan ikke finde ud af de simple gader. Egentlig så skal jeg jo bare gå herned, men det er slet ikke tydeligt for mig lige nu. Faktisk så bruger jeg så lang tid her, med en masse indlagte pauser, at tiden den når at rinde ud. Og herfra tog det mig altså over en time at komme hjem til hotellet, og jeg var fuldstændig ødelagt. Jeg må konstatere, at dumbphone-eksperimentet har været godt. Det, der har presset mig, har været varmen, det har været tiden, og det har været energien. Det er klart, at havde jeg været her i længere tid, havde den her rejseform været mere optimal. Så den her rejseform kan bestemt lade sig gøre. Det har været så sjovt, og jeg fik set nogle forskellige sider af Rom, som jeg vil tage med videre. Det har faktisk været alt det, jeg håbede på. Men at dumbphone helt skulle kunne erstatte min iPhone i dagligdagen, det tvivler jeg nu på. Og derfor må det være et farvel til dumbphone for nu. Hvem ved, om den kommer frem igen på et tidspunkt. Og det her er bestemt noget, jeg vil kigge tilbage på med stor glæde. Okay, det var det for den her video. Tak fordi du har set med så langt. Fik du egentlig set dengang jeg var i Norge og lavede en video, der kom med til VM? Hvis ikke, kan du finde den på min kanal. Tusind tak fordi du så med. Vi ses i den næste video.